kalder han. Okay. Og så ringer der til far. Mm. Mor, Ja. han kigger på kop. Han spiller en spil. Spiller du spil? Mm. Mm. Skal du ikke ringe til far? Ja. Hvad siger far? Kan du ikke snakke med ham? Jeg ringer ind på mig nu. Ja. 7, 4, 1, 0, 8, 5 og 2 og 9 og 6 og 3. Ja. Prøv lige at ringe til far og spørg, hvor han bliver af. Spørg, om han snart kommer hjem. Hallo? Kommer du den til mig? Og mor er det? Og noget med fantasi? Ja. Man lukker ind i mig. Og der var du henne. Far, er du ude til det? Ja, det er nemlig rigtigt. Så du er ude på lufthavnen. Du er inde på det, og kigger på dit kort. Og send den besked igen. Og hej far. Det er noget med fantasi i maven. Hvad snakker du med far? Du kan også ringe til mormor og sige tillykke med fødselsdagen. Ja. Når jeg ringer til far først. Okay. Min telefon ringer. Hvem er det? Min far. Mm? Hallo? Hvor er du henne, far? Så ringer mit satellit. Så har han fået en satellitpille i maven. Og mamma sætter dagfar. Mamma sætter vuggestue i maven. Og så er det vuggestue. Og så kalder op til piger, far. Så ringer vi. Du kan være meget stille. Du kan være meget stille. Okay. Hallo, far. Kom ind. Så også kan det og til lægen med din ryg. Og det med den til igen. Ja, det gør vi. Ja, det gør vi. Mor snakker vi sammen med telefon. Far, så inden vi og kigger på din ryg. Ja, det er det. Nå, så den går på far. Og så kan du udleve. Og så kan vi bære. Okay, far. Rummet fatter vi. Snakker du med din fantasi? Nej, og så med min far. Ja, du bruger din fantasi, ikke også? Mm. Mm. Og hej, far. God dag. Så kommer Tina. Okay. Hvad ringer vi til her? Mm. Kan du ikke ringe til mormor? Ja, og beder mig for. Nu skal vi lægge med fødselsdag.
Mhm. Er det mormor, du ringer til nu? Mm. Hej, mamma. Det ligger med fødselsdag. Jeg har en gave til dig, mamma. Hvad min måneder er inde i mamma. Og bedre morfar kom ind til mig. Og har en bedre morfar. Og har bedre mamma. Morfar. Goddag, mor. Mamma. Goddag, mamma. Goddag, morfar. Og goddag, Peter. Og goddag, mamma. Goddag, mamma. Er du færdig med at snakke med mamma? Ja, Okay. så ringer du til mamma og far. Og beder morfar. Ringe til hende. Hvad skal vi sige? Far. Du kan ringe til far. Jamen, far er jo inde ved lægen. Du kan ringe til hende. Jamen, far er inde ved lægen, så kan han ikke snakke i telefon. Ja. Hvem ringer du til? Til min far. Igen? Ja, og mamma. Du kan også ringe til Malou.